Når man går rundt hernede i Düsseldorf i messehallerne, så kan man ikke undgå at se, at stort set samtlige producenter laver fortelte af luft. Isabella er også hoppet med på vognen, det er dog i deres Ventura-serie, og vi skal prøve at se, hvad det er for nogle Ventura-serier, som Isabella har på hylden i år. Vi har en luftserie i vores Ventura-serie, og den består af tre lufttelte, i hvert fald hvis vi snakker lufttelte til campingvognen. Vi har den, som vi står foran her, som er vores Sea-To 350. 350, det betyder, at den er 3,5 meter bred, og så er den de her 2,50 meter, 2,60 meter dyb. Du puster et sted, og så fordeler luftsystemet sig ellers rundt i, eller luften ellers rundt i luftsystemet. Og luftsystemet kan skille sig ad, hvis man nu skulle være heldig, at det bliver utæt eller et eller andet. Jamen, så kan man simpelthen skille lufttelt ad, og så lukker den faktisk af. Så hvis du nu tager midteroverlæggeren her i trinusteltet for eksempel, og skruer af, jamen, så beholder den luften i resten af systemet. Og så kan du tage den her overlæg af, og så lave det, som der måske er galt, og sætte den på igen, og så tager den luften fra resten af teltet. Så det er ikke sådan, hvis du skiller luftsystemet ad, at teltet det falder sammen. Og ellers så kan man sige, at nu kommer vi her til 2019 med en elektronisk pumpe til teltene. Så indstiller du simpelthen bare det tryk, du gerne vil have i, og trykker start, og så siger det whoopty, så er den pustet op. Der følger en manuel pumpe med, når man køber teltet. Så hvis man ønsker den elektriske, så er det et tilkøb, man skulle gøre. Jamen, der er masser af muligheder for tilvalg. Jamen, du kan få den X til at sætte på siden, hvis man vil det. Så er der som noget nyt, man kan sige, på Ventura luftserien. Det er de samme modeller, som vi havde i 2018, vi fortsætter med i 2019. Men der er også kommet til vores Trinus lufttelt, som man kan se over bagved her. Der er kommet et frontsoltejl, som man kan lyne på. Alle de Trinus telte, vi har solgt sidste år, jamen, der sidder en lynås op og en udhæng. Og det her frontsoltejl, jamen, der sidder en lynås på, så det er bare at lyne den på. Og så har du mulighed for at sætte et frontsoltejl foran på Trinus luftteltet. Og frontsoltejlet har faktisk også en vuls på, så du faktisk kan køre den direkte på campingvognen og bruge den den vej rundt, hvis man gerne vil det. Det, som vi ligger med, var ikke rigtig stor vægt på, jamen det er, at selvom det er lufttelte, så skal de også være i en ordentlig kvalitet. Så det vil sige, at vi laver vores Ventura lufttelte, det er meget samme materiale, som vi laver vores almindelige Ventura telte i. Jamen det vil sige, at det er den her polyester. Tagduen er den rigtige tagdu, som vi også kender fra vores almindelige fortelte. Og så har vi faktisk taget lysstriben, som man kan se her på taget her. Den lysstribe, som vi har i vores pensertelt, jamen den har vi puttet ind i luftteltet også, for at du får det her lys ind i teltet og måske lidt lysere indeklima ind i teltet. Luftteltet har vundet rigtig meget ind igennem de sidste år, og luftteltet er rigtig, rigtig fint. Der er rigtig mange rejsekampister, er jo specielt dem, hvor luftteltet det kunne være rigtig interessant. Jamen dem, der er stadig en forlænget weekendtur, måske en uge et eller andet sted hen, som ikke har behov for pladsen hele vejen, eller et telt hele campingvognens længde, jamen der er luftteltene rigtig, rigtig fine.